Du har brug for gammeldags træuld ufarvet, plastikbeholder, ludpensel af syntetfiber, støvdække, beskyttelseshandsker og beskyttelsesbriller, skureblokholder og rød skureblok, alternativt maskine med rød rondel samt støvsuger. Trægulve skal altid være nyslebende, inden overfladebehandling påbegyndes. Vær omhyggelig med at slibe i alle trin til afsluttende papir på 100 korn for nåletræ, f.eks. fyr. Alt slibestøv skal være fjernet, inden ludbehandling påbegyndes. Træsort, træets oprindelse og alder påvirker slutresultatet. For at sikre det ønskede resultat, lav altid en lille prøve, også med slutbehandlingen på den eksisterende overflade, inden hele overfladen behandles. Ryst og hæld luden i plastikbeholderen i portioner, for at sikre, at al kalk opløses. Vær omhyggelig med at røre i beholderen under arbejdet. Påfør luden i træets fiberretning med en ludpensel af syntetfiber. Arbejd i planker fra væg til væg. Afslut aldrig, før hele overfladen er behandlet. Lad det tørre i mindst 24 timer. Tørbørst overfladen grundigt for at udjævne kalkoverskud med skureblokholder og rød skureblok til mindre områder. Alternativt gulvmaskine med 150 omdrejninger og rød rondel til større områder. Overfladen er derefter klar til slutbehandling med eksempelvis sæbe, olie eller hårdvoksolie.